alle sammen. Velkommen til vloggen. I dag, ja, der står den på noget chill. Jeg tænker mig at tage ud på Bellevue Strand i dag, tage lidt billeder, og ellers også bare komme ud og køre lidt skateboard. Vejret, det er sindssygt lækkert, og mig og min kæreste, vi har bare lyst til at tage ned til vandet og bare slappe lidt af, så det bliver lidt sådan en hyggevlog i dag. Så jeg håber, I vil følge med med det. Lad os komme i gang med vloggen. Så er vi kommet ned til Bellevue Strand her, ligger bare på et lille tæppe og spiser lidt frokost. Og ja, vi er blevet lidt småchokeret. Vi kom til at ligge os for siden af nudiststranden. Der er sådan noget lidt længere hernede af, der kan man åbenbart det nøgenbade, så der kommer hele tiden nøgne mennesker gå nu forbi her. Det er sådan lidt mærkeligt. Og jeg skal lige smage lidt de der, de voldgode. Jeg tænker at lave en lille fotochallenge. Jeg kan godt tænke mig at lave sådan en, prøve at se om jeg kan få nogle sådan lidt retro billeder hernede. Selvfølgelig redigere dem sådan lidt i sådan en retro stil. Jo tak. Mm. Men jeg vil finde et 85mm frem. Og så prøve at gå lidt langs stranden og få nogle gode billeder. Så gik solen væk desværre. Jeg tror, vi begynder at pakke sammen. Men jeg tænker lige at flyve lidt drone hernede. Det er altså ret flot ud over vandet her. Prøv at se, om jeg kan fange en båd eller et eller andet. Ja, ellers så er vi bare ligge og snakke lidt om lidt sommerferieplaner og sådan noget. Snakker om at leje en van og så ligge og køre rundt. Ja, dels Odsherred, men vi har også snakket om, at Samsø kunne være rigtig, rigtig hyggeligt. Og holde lidt ferie der. Og måske også leje et sommerhus, også op omkring Rørvig. Jeg er kommet i Rørvig rigtig, rigtig mange år. Min mormor, hun boede deroppe af, så ja, det er mange år siden, jeg har været deroppe. Så jeg har lidt lyst til at komme tilbage og se området. Jeg har sådan rigtig mange gode minder derfra. Så Odsherred i hvert fald som en del. Og ja, som sagt, så har Maja Futte også snakket om, vi skal tage en tur til Nordjylland. Så der kommer en masse sommerindhold her på kanalen, som jeg håber, I vil følge med i. Har du lyst til at rulle mig? Hvor vil du rulle? Tak. Vi skal lige se noget sjovt. Min kæreste, hun er faktisk ret god til at hækle. Og en gang imellem så bestiller jeg lidt sjove ting, og en af de ting, I måske så i introen, det er den her lille fine hat. I kan jo selv prøve at gætte, skrive ned i kommentarfeltet, hvis I kan se, hvilken Disney-film den kommer fra. Ej, du bliver så fin, Sofus. Og så er det meningen, at ørerne, de kan simpelthen lige komme ud her. Jeg er ikke sikker på, at han synes, det er nogen god idé, men og prøv at se med øjnene og det hele. Ej, se hans andre ører. Han ligner seriøst en, der hader sit liv. Nå ja, det andre øre skal også ud. Sådan. Så er det andet øre ud. Ej, hvor er du fin. Jeg var lige ej, det gad du ikke så fast. Vi har lige tænkt os at gå en lille aftentur, og i den anledning så går jeg til mig at tage nogle flere billeder. Nu prøver jeg at lave nogle billeder med sådan et gammelt Minolta-objektiv fra, ja, faktisk fra 80'erne. Det er 45mm og går ned til 2,8 i f-stop. Laver faktisk nogle ret fede billeder. Nu er der sådan godt aftenlys ude. Det er næsten golden hour. Så jeg tænker lige, at jeg vil prøve at lave nogle billeder med det her. Det kommer her. Så dagen efter, i dag har jeg tænkt mig at køre en tur til København. Jeg har godt tænkt mig at køre en længere tur på mit board. De sidste par dage, der har mig og min kæreste faktisk været på Østerbro. Kører her fra Charlottenlund og så ind til Østerbro. Det er sådan cirka, hvad er der, 8 km eller sådan noget. Det kan det her board sagtens klare. I dag kører vi lidt mere ind til Indre By. Vi skal ind og have lidt forskellige ting, så det er også lige en god mulighed for at få testet boardet sådan på de rigtig lange ture. Så jeg tænker bare at lave lidt lækre billeder ind fra byen, så vi vil til at komme afsted.
Så er vi kommet ind til byen. Jeg havde lidt problemer med at blive bort. Jeg trængte til at blive spændt. Det var sådan hele vejen, der bræslede det, og jeg tænkte, nu falder skateboardet fra hinanden, men der var ikke noget. Det var simpelthen bare de umbraconøgler, der sidder omme bagpå. De skal spændes en gang imellem. Det er faktisk generelt for alle sådan nogle longboards. De bliver ret hurtigt løst med det batteri, der sidder fast nedenunder. Så der måtte jeg lige ind i en forretning, og så lige få dem spændt. Men nu er vi herinde, og jeg tænker, at jeg skal have noget McDonald's. Nu når man endelig er i byen. Det er ikke åben. Så er der lige et lille eftersyn på min ballonboard her. Trænger jeg lige til at blive spændt. Nu fik jeg lige spændt inden i København, men jeg tænkte lige, vi vil gå igennem alle delene. Som jeg har fortalt tidligere, så sidder der et batteri her. Eller retter det her, det er faktisk motoren, og så sidder batteriet nede i den anden ende her. Der sidder altså lige en lille umbraconøgle her. Så den spænder man lige. Sådan der, så er den faktisk, nu er den spændt helt efter. Så er der også de her nøgler, der sidder heroppe. Det er hvor meget action der er i bordet. Det vil altså sige, hvor meget bordet det skal kunne dreje, når jeg kører. Og der er den også blevet lidt løs, det bliver den altid med tiden, fordi den selvfølgelig står og hele tiden arbejder, når man står på bordet. Så nu har jeg lige spændt den en lille smule efter. Jeg kan meget godt lide en løs action, jeg kan godt lide, at bordet virkelig kan dreje. Så det er sådan, det skal være. Som sagt, så sidder batteriet heromme, og på den her tur, der var den 25 km på en opladning. Det var meget sjovt lige at få testet af og se, hvor langt det faktisk kunne række. Min kæreste, hun kører ikke så hurtigt på cyklen, så jeg har kun kørt på den langsomste mode på bordet. Hvilket vil sige, at ja... Bordet bruger ikke lige så meget batteri, når man ikke kører den hurtigste mode. Det er også en af grundene til, at den kunne køre så langt. Havde den stået på mode 3, jamen så klart, så ville den bruge mere batteri, og så ville den måske kunne, ja, cirka halvdelen af de der 25 km, ville den kunne køre. Jeg vil også lige få spændt de sidste ting af her. Og så sidder der faktisk også, nu kan jeg se, nogle svenske nøgler heroppe, som også lige skal spændes. Jeg laver også lige et lille eftersyn på hjulene, og jeg kan se, at den skal snart have et nyt forhjul her. Jeg har haft det her board i snart 3 år, og ja, det begynder at sætte sin spor. Selvom det er sådan noget ultra hårdt plast, jamen, så bliver det selvfølgelig slidt med tiden. Og her der har den altså fået et kæmpe hak. De andre hjul, de er sådan set meget pæne endnu. Også baghjulene, der er ikke noget, men den har altså lige fået lidt slitage på fronthjulet her. Det var en god nyhed. Jeg sidder lige og ser nyhederne, og nu er grænserne åbnet til Norge, Island og Tyskland. Hvilket vil sige, at ja, jeg får lidt nemmere ved at lave noget indhold til jer i løbet af sommeren. Det er sindssygt lækkert at høre. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave noget vanlife i Norge. Det var sådan set planen fra starten af, før alt det her coronakrise. Grænserne de kommer til at åbne fra den 15. juni. Jeg er helt klart i gang lige på computeren og får skrevet nogle mails rundt til mine kontakter rundt omkring. Og se om det ikke bliver muligt at lave noget indhold her i løbet af sommeren. Det er virkelig, virkelig lækkert. Jeg føler virkelig, at min kanal er gået lidt i stå i forhold til rejseindhold. Det er virkelig noget, der betyder meget for mig at lave. Det interesserer mig, det er min interesse. Jeg elsker rejse. Så det var virkelig en god nyhed, jeg fik her. Jeg kører lige Anders og Torben kavalkade her. De er sådan nogle drengerøve, og så drikker de Pepsi Max. Det kan ikke blive bedre. Jeg har set afsnittet før, men det er bare sjovt lige at sidde og gense dem og sådan noget. Jeg har faktisk fundet ud af, at de har en YouTube-kanal. Den skal jeg have tjekket ud. Jeg har lige været inde og subscribe til den. Hvis I vil se den og synes, at Anders og Torben er sjov, så er der link ned i beskrivelsen. De får også lige et shout-out herfra. Men ja, jeg vil runde vloggen af. Jeg håber, I nåede af dagens vlog. I næste uge, der kommer der rigtig gang i den. Der kommer en del indhold. Jeg kommer til at lave i hvert fald 2 vlogs fra næste uge, som jeg håber, I vil følge med i. Og ellers, husk at like og subscribe. Og skriv også ind i en kommentar ned i kommentarfeltet, hvis I har nogle idéer til nogle ting, I gerne vil se her i vloggen. Så kan det være, at jeg tager dem op. Men vi ses om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej.